Det var rigtig spændende. Jeg blev kastet ud i det fra første dag. Jeg fik lov til at prøve lidt af det hele. Ikke noget med, at jeg skulle sidde og regne på eksisterende projekter, der var projekteret. Jeg kom med på projekter, der skulle til at aflevere, så det var en rigtig spændende periode. Jeg hedder Kasper, jeg læser elinstallatør på KEA, og jeg er i praktik i Mo. Det sjoveste har været at få lov til at arbejde med fra starten af til at få lavet et dispositionsforslag til både et plejehjem og et kollegie, hvor der jeg har fået lov til at være med fra starten af. Vi har meget hurtigt skabt et kollegaskab, hvor der vi kan drille hinanden og være seriøse, når det kommer til dem. Og så ser vi alle som fodbold, så der er lidt, der flyver lidt frem og tilbage, når nogle af os er FC, andre er Brøndby-fans. Mo er en rådgivende ingeniørvirksomhed, som er bindeledet mellem bygherre og entreprenøren, når der skal bygges nye bygninger. Der er også at projektere, finde ud af, hvad bygningen skal bruge, for at den kan fungere som op til bygherres ønsker og de krav, der nu er i BR18 og andre bekendtgørelser. I forhold til tidligere, så har jeg blevet mere omskiftningsparat. Fra det ene minut til det andet, så kan det være, at jeg lige skal ind og rette fejl i et projekt, fordi det skal ud af døren lige om lidt, eller der er noget andet, der er lige på trapperne, som bliver nødt til at blive taget højde for. Efter en praktikperiode, der er jeg blevet ansat som studentermedhjælper. Så har jeg fået tilbudt en ansættelse fra den 1. i 8. Så fremtiden byder på en ansættelse her i Mo. Min praktikperiode har været fantastisk. Jeg føler mig velkommen fra dag 1 med introkurser, og det har bare kørt, synes jeg.